Når man har læst teater- og performance studier, hvad vil du så sige, at man kan? Hvilke kompetencer har man? Jeg synes, at noget af det, der er meget tydeligt, når vi har snakket også meget om på studiet, det er, at man, lægger mærke til så mange ting ude i verden, hvor meget at, at netto også bygger en dramaturgi op om, hvordan du skal, du skal have den her oplevelse, og hvad de gerne vil, vil være, når du kører mælk. Du lærer også at tilgå verden på en mere analytisk teaterfaglig måde.